Er du klar, Kasper? Ja. Skide godt. Goddag, rigtig hjertelig velkommen. Vi står her på kanalen, og jeg havde egentlig tænkt mig at invitere den her fantastiske mand ved siden af mig, Chili Klaus, ind i studiet, når vi ramte 50.000 subs på kanalen. Men jeg tænkte simpelthen, jeg kunne ikke vente. Og nu bød chancen så. Og nu står du her i køkkenet på Nørrebro, Klaus. Det er rigtig hyggeligt. Ja, tak fordi du måtte komme. Amen, ja. Det er sgu mig, der takker. Det er jo lidt specielt i dag, fordi normalt er det mig, der har forberedt et eller andet, vi skal lave sammen. Ja. Men jeg har givet dig lidt frie tøjler. Du er en rar mand. Ja. Det må vi se, om jeg også synes, at mit lille time. Jamen altså, jeg tænkte, at vi skulle lave en chili sauce af nogle tørre chilier. Ja. Og det er jo nogle chilier, som skal over i gryden og rehydrere. De skal lige trække noget vand. Mm. Og så har jeg taget lidt forskelligt med noget hot sauce, som jeg tænkte på, at du måske havde lyst til at smage. Ja. Så jeg håber, at vi kan arbejde lidt videre på det. Det skal lige stå og hygge sig lidt. Og så ender det forhåbentlig med en eatable chili sauce. Og hvis du har lyst til at smage mere, det ved jeg ikke, Jacob. Det er jo helt frivilligt, hvad man har lyst til at smage. Men det, jeg synes, der er så fantastisk, det her chilier har jo så utrolig mange forskellige smage og styrker, ja, og så jeg tror, at jeg tror, du vil få en oplevelse. Ja, det tror jeg også. Det tror jeg også, I får derude. Ja. Altså, jeg er jo efterhånden kendt på kanalen for at være lidt af en vatpik, når det kommer til stærk mad. Det kan jeg slet ikke forestille mig. Nej. Nå, altså, det bliver lidt improviseret, fordi vi har jo ikke noget manus, vi kører efter, så skal det ske det. Nej. Men jeg tror, at det er en lille fin plan. Og jeg har taget lidt forskelligt med. Jeg har taget noget tørre chili med. Ja. Som man kan finde alle steder, og det er nogen, der hedder Guajillo. Det er jo sådan tørrede chilier. Og der er jo rigtig mange, der dyrker chilier, og så får de en frygtelig masse. Og hvad skal de så gøre ved alle de chilier? Og der kan man så tørre dem enten i en dehydrator, i en tørremaskine, eller man kan også tørre dem i ovnen. Mm. Men det vi gør med dem her, det er, at nu de er tørret, så skal de faktisk rehydrere igen. Så de simpelthen absorberer noget vand? Absorberer noget vand, ja. Men inden vi gør det, så vil vi lige rense den og pille frøen ud af den. Der sidder en masse frø inde i, som vi ikke gider at have, fordi de giver dem måske bare allermest noget bittersmag. Ja, fordi jeg synes, det er ofte, man hører snakke om, at frøene, det er det, der gør det stærkt, men er det ikke en røver? Det er en røver. Det er faktisk frøstolen, der hvor frøene sidder på. Frøene, de er ikke det, der er det stærke. Nej. Men jeg tager nogle andre med, og det er så nogen, der hedder diabolle, eller også, som man kalder dem, pige pige. Dem kan man, hvis man ikke synes, det er ikke så frygteligt stærkt, det her, så kan man toppe dem med nogle af dem her. Okay. Det, der er fantastisk ved dem her, det er, at der er jo en helt vanvittig smag i sådan nogle chilier her. Fordi når de bliver tørret, så sidder alt smagen jo tilbage, men væsken er selvfølgelig væk. Ja. Men de der, de skal bare lige på en pande i et minut. På en knaldhård pande. Og Klaus, jeg var jo nede, fordi jeg tænkte, nu skulle jeg lige spille lidt smart. Ja. Så jeg har taget sådan to, ja, peberfrugtlignende habanero. Ja. Ja. Det er typisk det, man kalder hollænder chili, og det vil sige, at de er dyrket i nogle store drivhuse nede i Holland. Så man kan aldrig helt vide, hvor stærkt det egentlig er. Men en måde, man jo kan teste på, det er lige at tage spidsen. Det er seriøst som rød peber. Er vi enige om det? Det går ikke sådan her. Det er faktisk ikke så galt. Vel? Nej. Hvad er det mere, der skal i sådan en chili sauce? Jamen altså, jeg blancerer noget hvidløg og noget løg. Du har en rigtig fin løg her. Ja. Og så lidt spidskommende og salt og peber. Bum, så er den egentlig færdig. Altså, vi kan jo godt lige smage en enkelt en nu. Bare lige for at komme i gang. Jeg tager nogle chips med, men så kan man lige hælde lidt på den, og så kan du lige prøve at smage. Det her, det er altså bare knaldhyggeligt. Det er simpelthen knaldhyggeligt. Helt ufarligt. Hold op. Det er jo ikke noget, som rykker hovedet af folk. Nej. Og det her, det er jo sådan det man kalder sådan en typisk Louisiana-style, altså hvor det Jeg kan meget godt lide den der lidt tursøde sovsagtige, ja, ting der over den. Og det er jo sådan eddiken i de her, som, hvor det er dybest set lidt ligesom tabasco. Tabasco er jo bare tre ting. Det er eddike, tabasco-peber og salt. Mm. Bum, færdig. Så kunne jeg prøve at tage en anden her, som jeg selv laver, sammen med en fyr, jeg har fundet op i Norge. Okay. Som er helt vanvittig.
Og det her, det er jo fermenteret chilier. Fermenteret habaneros med passionsfrugt i. Der mener du, at man skal tage sådan helt ind? Ja. Altså, hvor voldsom er den? Prøv lige smag. Den er ikke voldsom. Der står vindstyrke 7 på. Det kan du sagtens. Prøv at lægge mærke til, hvor dejligt den smager. Ja, nok. Vi lever kun én gang her. Jamen, ikke den der. Den slår ikke med kul. Hvor meget så nu? Ja, den er ikke også, som man kan bruge til hvad som helst. Altså, det kan være på et æg, det kan være på fisk, på østers, på TSG. Ja, på en burger, på en pizza. Altså, sådan en har jeg altid liggende i bilen. Ja, det skal man også. Fordi så har du altid lige putt den i baglommen, når man så kommer ind på en eller anden burgerbar et eller andet sted, hvor de kalder noget spicy burger, hvor det så ikke er spicy burger, jamen så har man en i bilen. Bum. Men er vi ikke enige om, at smagen er... Jo, men det er en dejlig smag, det er det, men... Den er... Jeg synes... Man kan mærke det godt. Jeg synes, du klarer det rigtig godt. Skal vi prøve en mere, inden vi måske... Nej, vi skal have noget løg på den der fyr. Ja, løg. Øj, Klaus, hvad finder du til mig derovre nu? Den her, den er også sød. Den er faktisk ikke så stærk. Det er en hot sauce med jalapenos og estragon i. Mester godt. Det der er så dejligt ved dig, det er, at det er dejligt at være sammen med en menneske, der har lyst til at smage forskellige ting. Mm. At du ved, at være sådan lidt åben. Okay, det kunne jeg godt tænke mig at smage. Det er knaldig hyggeligt. Men jeg synes faktisk, det er ret unikt at prøve at smage på, ja, på dem på den her måde. Ja, ja. At det ikke er... Bare fordi det skal være stærk. Nå, så ser den altså sådan her ud. Ja, ja. Og man kan bare se strukturen i det igen. Præcis, og så er den lige suget noget væske, ja, og ligesom genetableret sig, ja, på, ja, ja, en eller anden måde. Guajillo, som lige kom i noget vand. Ja. Vi har løg, hvidløg, lille smule spidskommen og to forskellige slags af de tørrede chilier. Ja. Og så har man egentlig... Så er det chilivand. Så har man egentlig flying. Så skal man egentlig bare køre den her. Der må komme lidt mere vand i. Men det der, synes jeg, er fantastisk, hvor meget krop det egentlig har. Så simpelt. For mig, der så kunne jo bøvle den ned i en ganske almindelig plain kødsovs. Ja. Fordi i stedet for at fange, altså det giver jo vakker. Ja. Og jeg synes, den er sjov med spidskommen. Mm. At den giver lige et lag, ikke? Sådan der. Det ser sgu godt. Jamen, jeg forstår godt, når man kigger på det, så ser det sådan lidt. Men smagsmæssigt er jeg fuldstændig oppe at køre, ja, over det. Altså det der, det er jo... Jamen, altså, det var fordi, det er jo jeg tænkte... Altså, jeg tænkte, hvis nu der ingen limit er på noget som helst, så hvordan kan du lave den sygeste Carolina Reaper sauce? Altså, det er Carolina? Det er Carolina, vi har puttet i den her. Så har jeg fået en norsk sneker til at lave det her. Så er der i alt 17 flasker. Grunden til, at der står nummer 18 her, det er fordi, det er sådan en prøveting, som når man kan gå og smage. Og så er det et tryk fermenteret Carolina Reaper. Labelen er lavet på sådan noget japansk papir og i store flasker. Og den smager helt fantastisk. Så hvis du har lyst, så vil jeg gerne hive proppen. Så er det jo sådan noget, som det her ikke er fermenteret, så kan det jo i princippet holde forever. Det er jo lidt ligesom med vin, ja, som er også... Ja, det er klart, hvis det bliver 50 år gammel, så bliver det måske lidt sjovt. Men jeg synes, vi bare lige skal prøve et lille snip af den her, hvis du har et par skeer. Jamen, det kan godt være, ikke skal have den. Ja, jeg tror simpelthen, den er der nu. Og så bare... Den er krads, den her. Men kan du godt... Man kan allerede fornemme, hvor meget... hvor syg det er. Ja. Jeg dør jo af det her. Ej, altså. Nej, du kommer til at leve af det. Ja, det tror jeg gerne. Du dør ikke, du kommer til at leve. Skål. Du har taget mindre end mig, simpelthen. Jamen, jeg vil gerne tage noget mere. Nej, jeg skal bare have anden så voldsom, altså. Nej. Men lad os smage. Ja. Så kravler man ligesom op på en helt anden hylde.
men den har en fantastisk flavor. Og så kommer den lidt langsomt. Man har lige et vindue på 30 sekunder, hvor man kan smage. Ja. Så sniger den en lille smule. Er det ikke rigtigt? Men smagen, er det ikke rigtigt? Smagen har sådan helt sommerblomst smag. Ja, det er sådan ikke... Jeg kan sådan lige, når du ser mig sådan en mand. Jeg har overhovedet ikke hørt efter, hvad du har sagt. Det går ondt at trække vejret. Ja. Synes du ikke, at vi lige skal prøve Apollo? Jeg kan ikke. Jeg tror måske, at Jacob stemte ud. Men så vil jeg gerne på Jacobs vegne sige tak, fordi I kiggede med. Det var en stor fornøjelse. Vi vender tilbage. Og husk at subscribe på Jacobs fine kanal. Det har været en kæmpe fornøjelse at være her. Klaus! Ha' det godt, til vi ses. Den er der til dig. Nå, hvor er du så? Det gik da godt. Det gik da pisse. Ja. Det er godt. Ej, det gør det altså. Ja, det gik godt. Hvad med alle de andre? Det må vi have til gode til, ikke? Det tager vi en kop kaffe, og så... Er det ikke det, vi gør? Jo. Let's do that.